I dag er vi ude med Kolding Fishes, og vi skal ud og fiske i Køge Å i Køge. Vi er ude og grave orme. Vi har allerede en ret stor del. Ellers skal den her over. Den er lige... Vi skal en slå ind. Okay, vi skal til at køre. Vi fisker dropshot i Prakvand, var det ikke? Det bliver ordentligt nice. Okay, nu er vi ude at fiske. Der lå sådan en død lille fisk, vi kunne tænke at bruge som bait. Okay, eller Kolding tænker at bruge den. Okay, Kolding har fået dagens første arbor. Okay, nice nok. Ja, okay, jeg er klar. Den her lille ven. Okay, vi har fisket ude i 1,5 time. Jeg fisker stadig bare dropshot. Og Kolding, han fangede en massiv fisk. Han til 4 bro. Lige der. Fordi der var nogle før.